Sammen, og rigtig hjertelig velkommen til den her video, som i dag bliver en video, hvor jeg langt om længe skal photoshoppe en af mine billeder, fordi at det er blevet efterspurgt sindssygt meget, og derfor tænkte jeg, at det skulle være nu. Det billede, jeg har valgt i dag, det er et billede af en, der hedder Johanne. Det er ikke særlig længe siden, hun har været her sammen med sin kusine, og solen er skarp. Jeg vil lige starte med at sige, at grunden til, at jeg kigger ned, det er simpelthen, fordi jeg sidder direkte lige nu og redigerer på min computer. Så det er faktisk alt, hvad jeg gør, det er bare ret spontant. Der er ikke rigtig noget, jeg sådan har tænkt over, men ja. Det første, jeg gør, det er at gå ind i den mappe, der hedder Bridge, som har sådan et gult-agtigt logo, hvor der står BR. Så går jeg ind på mit skrivebord, hvor jeg ligesom har valgt et billede til, og altså, som er klar til, at det kan blive redigeret. Okay, det første, vi gør, det er, at vi højreklikker på billedet og går ind i her, hvor der står Åbning kamera RAW. Og så kommer vi faktisk ind i et program, som hører med til Photoshop, som hedder Bridge. Nej, som faktisk bare hedder Camera Raw, mener jeg. Hvilket også er her, jeg redigerer alle mine billeder. Og jeg har tænkt, at det vi skal lave i dag, det skal være sådan ret eksklusivt, så der kommer til at blive lagt noget makeup på hende. Det første vi gør, det er, at vi zoomer ind på hendes ansigt her ved at trykke på set, og så trykker vi bare ind. Så tænker jeg, at vi starter med hendes smukke store læber. Sådan der. Og så klikker vi på den her oppe. Control, og så kan man ligesom selv bestemme, hvor stor den her skal være. Og nu gør vi lige sådan, at vi kan se, hvor vi maler. Så vi vælger bare at markere hele hendes læbe. Og så er det, at vi kan vælge farve. Hvis vi prøver at zoome ud en gang, så kan vi se her, hvordan det nogenlunde ser ud. Og jeg synes faktisk, det ser ret nice ud med sådan mørke læber til hende. Så prøver vi lige at zoome lidt ind igen. Og så tænker jeg, at vi også skal have lagt noget øjenskygge på hende. Det gør vi igen ved at trykke på den der. Brush, halløj, ting. Og så gør vi den lige en lille smule større. Og så maler vi bare her, hvor vi godt vil have hendes øjenskygge skal være. Sådan her. Sådan der. Der og der og der og der. Sådan der, og den gør vi lige lidt mørkere. Så tænker jeg, om vi skal lægge noget bronzer på hende, måske. Bare en lille smule. Og så gør vi sådan her. Lige her, hvor man normalt vil lægge en bronze. Bare roligt, vi retter det selvfølgelig til i farven. Sådan der. Så gør vi den lige en lille smule lysere. Lidt mere varm. Ser det her godt ud? Eller hvad? Skal vi ikke sige det? Okay, hvis vi prøver at lægge lidt, en lille bitte smule blush på hende. Bare en lille smule. Sådan der, og sådan der. Er det grimt, eller hvad? Det kan jeg sgu ikke se. Ej, er det ikke fint nok? Måske. Vi skal i hvert fald have lagt en lille smule highlighter på hende. Så vi tager igen den og kører. Her hvor man normalt vil lægge en highlighter. Boom. Den skal vi selvfølgelig have en lille smule farve i. Sådan her. Okay, så prøver vi at åbne billedet nu i vores Photoshop. Yes. Hvor er det?
så kan vi se det i Photoshop. Og jeg tænker, om vi skal starte med at beskære det en lille smule, fordi at jeg tænker, at meget af den plads, der er, den er unødvendig. Ej, skal vi ikke lige prøve at gøre noget? Okay, vi starter lige med at redigere det. Vi prøver lige lidt farve der, og ikke så meget der, og lidt der. Og hvis vi går ind her i sort-hvid, så gør vi lige sådan her. Sådan der. Yes. Så prøver vi lige at trykke file og så new, så kommer der sådan et nyt papir. Og så trykker vi OK. Gør det lidt større. Sådan der. Det er altså noget, jeg gør nogle gange, det her, når jeg sådan keder mig, så sidder jeg lidt og laver sådan noget. Så tager vi det her og river her op i og sætter ind. Yes. Så har vi det her. Så skal vi lige have gjort det så lille, at det passer til papiret. Sådan der. Yes. Så går vi ind i det her igen og beskærer det lidt. Vi vil gerne have det, at det er den rigtige størrelse. Så. Jeg tænker, at det bare sådan skal være hans ansigt. Kunne det ikke være pænt? Der måske. Godt. Så trykker vi på pi eller på musen op og hiver det ind i det andet billede også. Og det må faktisk godt være lidt sjovt. Så det må godt have en lille kant med sig. Sådan der. Sådan der. Og så ændrer vi lige lidt på lyset igen på dem begge to. Så det bliver sådan cirka. Sådan der. Nu kan vi simpelthen se vores før og efter billede med Johanne. Det ser sådan her ud. Jeg synes personligt, at det er meget federe. Med lidt mere kontrast i og lidt mere sådan pang. Hun er lidt mere sådan fremhævet i billedet i forhold til hvad hun var før. Plus at hun har fået lidt mere makeup på. Det er jo selvfølgelig om man kan lide det sådan eller ej. Jeg synes bare det er sjovt at sidde og lege med. Smid et like hvis I gerne vil have mere af sådan noget foto relateret videoer og skriv gerne hvilke hvad for nogle billeder jeg gerne vil sådan se forskel på. Hvis du gerne vil se mere til min de billeder, jeg tager, så har jeg en Instagram kun til min fotograf, halløj. Så yes, hop ind og se den. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!